Løft ud til Koke, som gerne kommer med frem. Og en Sonsi. Og straffespark til Sevilla. Escudero går ned. Og lad os få reprisen på den her Cristoforo her. Ja, det er lidt klodset. Jon Veles stikker lige poten frem og får berøring på den afsluttende Cristoforo. Og akkompagneret af en pibekoncert, eller sparker han Sevilla i front. Vicente Iborra. Det er en større opgave end at kravle op af Pyrenæerne, der ligger lige bag ved stadion her. Og ny bold i boksen, det er Konoplyanka. Livlig. Det bliver med venstre, der bliver sparket, og den bliver... Det er ikke et hold, de er så pokkers bange for, Sevilla. Her er det Vitolo. Skudfint, altså en til venstre, den bliver hakket godt afsted. Returbold, og så masser af kluder i midt. Retur fra Raul i målet. Og skudfinten der fra Vitolo. En Sonsi, en skraldespandsscoring. Og de er høje, Sevilla-spillerne. Her kommer de til afslutning. Ja, Sevilla-afslutning. Juan Munoz farede akademi. Blot. Sætter Mirandes i kontra. Salinas igen. Skidt pasning, og giver muligheden til Vitolo. Og Vitolo runder i første omgang, og så scorer han til... chipper den lige forbi Vitolo. Grim fejlaflevering. Ja, han har ret. Det er en målmandsredning. Sevilla den her gang på hjemmebane. Kan kunne tage første boldberøring. Vitolo. God centring, og så er den der. Og 2-0. Og det er altså den her unge angriber nu er på scoreboardet for førsteholdet. Fint sat op. Vitolo kommer med flade indlæg. Og man skubber sikkert i kassen. Llorente stiger til værs. Anden store chance, han brænder i aften. Godt indlæg. Må selvfølgelig lige steppe lidt tilbage for at fange den der bold, så det betyder indlæg her. Kæmpe mulighed til Mirandes. Der er rum nok bag Kolocecjak. Og lidt billedet af sæsonen. Afslutning der. Fra præstation igen fra ham på den centrale midt. Kan kunne tage indlæg, og så bliver det 3-0. Det er som en kaptajn Koke, som startede med at slå hud. Og denne sæson så udskilte kaptajn svarer igen.